hedder Sofie, jeg er 24 år gammel, og så arbejder jeg som guide og matros hos Disco Line Explorer. Og det har jeg gjort i 3 sommer nu. Det startede ud som et sabbatårsjob, og efterfølgende så har jeg brugt min sommerferie heroppe, mens jeg har studeret hjemme i Danmark. Jeg startede med at komme herop for sejladsen. Jeg har sejlet rigtig meget sejlbåd tidligere, og ville godt prøve noget andet, og er så endt med at blive for alt andet. I dag er min arbejdsplads oppe ved vores Gletscher, som ligger nord for Ilulissat, hvor jeg arbejder og bor. Men min arbejdsplads ser meget forskellig ud. Vi sejler både herop, så sejler vi isture, så sejler vi hvalsafarier, og så har jeg også guidede vandreture i byen. Derudover så sejler jeg også som matros på ruterne, hvilket giver god mulighed for at komme ud og se en stor del af Diskobugten med nogle af de andre byer og de andre bygder, som ligger heroppe. Det er sådan lidt en unik mulighed ved Disco Line, hvor vi får mulighed for at komme lidt rundt. Jeg har efterhånden været heroppe i noget tid, og det er bare som om, at man ikke rigtig kommer tilbage, når man først er her. Der er mange, der siger, at når du først har besøgt Grønland, så mister du et stykke af din sjæl heroppe til, og det tror jeg gør, at rigtig mange af os kommer tilbage igen. Det har været et sted, hvor jeg har mødt nogle af mine bedste venner, som jeg har taget med hjem til Danmark efterfølgende, og har set rigtig meget med derhjemme. Og vi er også en stor flok, der bliver ved med at komme tilbage igen år efter år. Derudover så har det for mig været en virkelig god mulighed for et virkelig fedt sommerferiejob ved siden af mit studie, som jeg har haft mulighed for at spille lidt op til SU'en. Og så det her, det er mit kontor. Det er virkelig en flot arbejdsplads at have. Men når jeg så ikke er herude og får løn for at se på gletsjer, der kælver, og se på hvaler, der springer, så render jeg rundt i byen. Vi har gennem arbejdet mulighed for at få vi har subboards til rådighed, som vi blandt andet kan bruge i fritiden. Derudover så er der en masse virkelig gode vandreture heroppe, som man har mulighed for at tage. Jeg plejer at sige, at det er sådan lidt forskelligt, om man er fjeldguide eller om man er vandguide. Jeg har ikke lavet særlig meget outdoor, inden jeg kom herop. Jeg har sejlet, men er lige så stille blevet mere åben over for at prøve at sove i telt og prøve at tage ud og vandre nogle lidt længere ture. Og det er så mine gode venner og kollegaer, jeg har fået heroppe, som har været gode til at tage mig med på det. Og i stedet for, så har jeg haft dem med ud at sejle og har prøvet at vise dem lidt af min verden, som er herude på vand. Så vi kommer med mange forskellige baggrunde og ender på en eller anden måde lidt samme sted. Og så er det bare næsten kun gode mennesker, det er bare ene gode mennesker, der kommer herop. Fordi Grønland er ikke et sted, man tager til, hvis man ikke virkelig har gået på mod og har lyst til at være her. Og det er virkelig fedt at mærke, at alle kommer med sådan samme indstilling til at have en virkelig god sommer, arbejde en masse timer, og så få en masse gode oplevelser med hjem også. Så noget af det, jeg synes er fedest ved at være her, er at mærke, at man er mixet lidt på tværs, både af nationaliteter med internationale danske og grønlandske kollegaer. Derudover så er vi også mixet af alder og køn, og det er sådan lidt ligegyldigt, fordi vi er alle sammen med den samme indstilling, og fordi vi alle sammen godt vil opleve Grønland og lære noget mere om at være heroppe. Ja, det er jo kanon godt vejr i dag også. Det har vi sådan tit om sommeren. Jeg tror, det er en fordom, at Grønland skal være mega koldt. Sommeren plejer faktisk at være ret varm, og jeg har mange venner derhjemme, der ikke kan forstå, at jeg skal derop og være i kulden, men jeg har altså flere dage, hvor det er t-shirt vejr, og vi bare render rundt i t-shirt eller top, mens vi er ude at vandre. Det tror jeg er en stor fordom derhjemmefra. Den jeg bedst kan lide, det må være isturen, fordi den er bare altid god. Så lige meget om det er dårligt vejr, eller om det regner, om solen skinner, så er gæsterne stort set altid glade, når de kommer tilbage, og så er jeg også glad. Men hvis jeg skulle på en tur, i min fritid, så tror jeg, det ville være den her tur, vi er på i dag. Fordi den gletsjer, der ligger bag mig her, er bare vildt imponerende. Ellers så er det nok isturen, der er min yndlingstur som guide. Også fordi vores isfjord omkring Ilulissat bare er så unik, og det er kun noget, man oplever heroppe.